Velkommen til IT med Easy. Vi skal snakke netværk. Vi skal snakke router, nærmere betegnet en Asus RTAC 51U, en wireless sag. En forholdsvis billig en, men samtidig en rigtig god en. Det er en helt ny model, som vi er her på EUC Nordvest i Thisted, hvor man kan tage en dejlig uddannelse som IT-supporter. Ja, der har vi fået fingrene i den her, simpelthen af den simple grund, at vi ikke havde flere af de andre. Men det her, det er kreds, så lad os kigge lidt nærmere på den. Nå, lad os se på kassen her. Meget fin kasse, jeg lige pakket den ud af plastikket, og lad os åbne og se, hvad der er i æsken. Det første, der møder os, er selvfølgelig nogle forskellige informationspapirer. Og ja, det er information om, ja, det er ikke så vigtigt. Så er der en dejlig CD-ROM med driver på, og det er altid meget godt. Men hvad skal vi bruge sådan en til i dag? Fordi min computer, ja, den har ikke nogen CD-ROM-drev. Så det må blive smidt ud. Ja. Yderligere papir ud. Hvad har vi her? En quick guide ser det ud til. Det ser spændende ud. Kan det bruges til noget? Ja, jo. Lad os lige prøve at se på det. Hvad er det reelt, vi har? Vi har tegningen her, som viser tydeligt, hvordan vi rent faktisk skal forbinde det til internettet. Så det kunne jo godt være, at vi fik brug for det på et senere tidspunkt. Det viser også, hvordan vi rent faktisk sætter den op ved hjælp af dens browser. Og den her model har så faktisk også mulighed for at installere en app. Rigtig, rigtig spændende. Men det med appen, det må altså godt nok lige blive en anden gang. Men papiret her, ja, det ser da egentlig interessant ud. Det kunne være, at der også var nogle guldkorn i det, vi kunne bruge lidt senere, hvis vi løber i problemer. Jeg tror, det er en gemmer. Jeg tror bestemt, det er en gemmer. Ja, vi gemmer den lige til senere, så har vi den at falde tilbage på. Mere papir, tysk, engelsk, ja, et eller andet papir, ud. Det kan vi bruge til noget. Så kommer vi endelig til det. Der har vi udstyret. Hvad er det for noget spændende sager, vi har fået fingrene i her? Og det skal selvfølgelig først pakkes op, og det kan vi ikke få lov til. Nå, sådan. Så kan vi se lidt nærmere på den. Ja, den ser rigtig fin ud. Og den har en masse porter om bag i, og hvis vi kigger derude, så har den forskellige Ethernet-porte. Den har et VPS-knap, og den har et USB-stik, som vi kommer ind på senere, strømstik, og en tænd- og sluk-knap. Faktisk ret dejligt, at den er der. Og så er der reset-knappen, som du skal bruge som elev, hvis du overtager routeren fra en anden, så du kan få den nulstillet fuldstændig. Det behøver vi ikke med den her, fordi den er jo helt ny fra kassen, så vi kan egentlig blot komme i gang med at sætte den op på den måde, vi nu har lyst til i det netværk, vi rigtig gerne vil lave. Nå, men lad os se på, hvad vi ellers har, hvad den ellers kan byde på, vores lille router. Nede i æsken, hvad har vi ellers der? Der har vi et netværkskabel. Meget fint netværkskabel. Og det er også normalt rigtig ganske udmærket. Men til vores brug her, ja, det er slet ikke langt nok til at nå over til min computer. Så nej, desværre kan jeg ikke bruge. Strømforsyning, ja, den har jeg brug for. Så lad os få sat noget strøm til vores router og se at få gang i noget konfiguration. Så vi må lige pakke ud her først og få viklet det her fra hinanden. Og så skal vi have fundet noget strøm. Der var noget strøm herovre. Sådan der. Og hvor skal vi have sat den til? I strømstikket der. Sådan. Så skal vi have fundet et netværkskabel. Og det måtte jo nødvendigvis være et lidt længere et. Det er også et lidt ældre et, kan jeg se. Og det skal vi have sat til herovre om bagved, hvor computeren den står. Og det har lagt i en kasse i lang tid, kan jeg godt mærke på det hele. Nå, det virker nok alligevel ganske udmærket. Så vi sætter lige den her til. Sådan. Det var den ende. Og så skal vi kigge på, hvor skal vi nu have den sat til blandt de her 5 stik. Ja, for at kan konfigurere den, så er det nødvendigt, at vi sætter den i det rigtige stik. Så det kan da godt være, at vi bliver nødt til at skal finde vores manual frem igen. Hvad står der egentlig i vores quick guide? Står der noget her? Ja, det gør der faktisk. Så lige prøve at se på den igen her.
Der står selvfølgelig, at vi skal have sat noget strøm til, og der har vi så vores internetforbindelse også. Vi har sat strøm til den. Det er jo den der. Og så skal vi have sat noget internet til den. Det skal vi lidt senere, men det er ikke lige på den måde, det er illustreret her. Men vi skal derimod have sat vores computer til. Det er den, der står her bagved. Og den kan vi se, den skal sættes i et af de 4 porte. Så lad os se router. Et af de 4 porte, det er de gule markerede, de 4 Ethernet-porte, også kaldet LAN-siden. Og den blå, vi har ved siden af, ja, det er jo så WAN-siden, eller internetdelen, som den også bliver kaldt. Sådan, så er den sat til. Vi har sat strøm til, og lad os så tænde for den og se, hvad der sker. Så skal vi lige have gjort plads, så vi faktisk kan komme i gang på computeren om et øjeblik. Men lad os se på, hvad sker der over på vores router. Ja, vi kan se, at den har tændt en enkelt lampe. Det er et tegn på, at den rent faktisk er kommet strøm på den. Og nu kommer der faktisk også ind for det wireless. Så nu begynder det lige så stille at ske noget, at den begynder at være bootet op. Og i mellemtiden så gør vi lige vores computer klar, for den skal vi have en kommandoprompt til. Og vi kan se, at den har begge de 2 trådløse netværk, som er tilsluttet og er aktive. Og jeg kan også se nu, at min Ethernet-port, den begynder at blinke, så der er trafik fra min computer. Et tegn på, at den nok er ved at være færdig med at boote op, så min router den rent faktisk er ved at være klar til konfiguration. Men lad os se på konfigurationen over på computeren. For over på computeren, der skal vi have fundet vores kommandoprompt, som noget af det allerførste. Og vi finder den nede i vores start run, eller start kør, og så skriver vi bare cmd. For vi skal nemlig til at have fundet vores IP-adresse på vores router først. Og det kan vi gøre, når jeg kan se her, at vores statussymboler, de rent faktisk er færdige med at lyse og blinke i den rækkefølge, det nu skal. Over på min skærm, hvor jeg nu har åbnet min browser, og jeg er sådan set bare gået ind på en hjemmeside. Nu tog jeg krak, og så blev jeg mødt af den her Quick Start Guide. Hvis den driller, og jeg ikke kan finde den, så er der den nørdede måde at finde den på. Og det er den måde, vi vil gøre det på. Så vi finder lige vores kommandoprompt, og der var mange spændende ting her. Så vores kommandoprompt, og der, kør, cmd, og jeg fik min kommandoprompt her, så skriver jeg ip-config, så får jeg at vide, hvilken IP-adresse jeg har, og her kan jeg se, at min default gateway, ja, den har jo så min IP-adresse, det hedder 192.168.1.1, jamen det er jo rent faktisk den, jeg skal taste ind heroppe. 192, der var en anden IP-adresse, jeg brugte på et tidspunkt, 1.1, sådan. Og så kommer jeg rent faktisk ind i setup-guiden, og hvad er jeg reelt som person? Og hvis du er almindelig person derhjemme, så vil du nok godt kunne bruge Automatic Setup. Vi skal lige have zoomet lidt ind, så vi rent faktisk også kan se, hvad der sker her. Og vi kører den her over i hjørnet, så vi kan se det hele. Som du også kan se på billedet, ja, så står routeren altså lige her ved siden af og er klar. Men vi er expert modes, så vi går ind i manual settings og begynder at sætte op den. Keeperen, den skal vi ikke tage os af, det er fordi jeg har noget password manager installeret på min. Men det vi til gengæld skal huske, kaffen. Og husk nu, det er godt at have en god kop. Det er min nørdekop. Så vi tager lige en kop kaffe. Yes. Nå, router, login name, admin, ja, det er fint nok, vi har et password. Ja. Og den siger også, det er frygtelig svagt password. Ja, det kan godt være, men det er det, jeg har lyst til. Og det er altså det, jeg skal bruge efterfølgende til at logge ind. Vælg et bedre password, end det, jeg har valgt. Det er virkelig ringe, det jeg har valgt.
Og den brokker sig faktisk endda så meget. Og så fik vi det ændret. Sådan. Og så spørger den, hvordan er det rent faktisk, den her den skal agere. Skal den agere som en wireless router, og det skal den normalt. Men den kan også udelukkende fungere som et access point, altså hvor den kun virker som et enkelt access point og ikke router noget. Hvis du skal bruge den ved EUC Nordvest, hvor vi har noget dejligt udstyr i værkstedet, så skal du bruge den som wireless router mode. Skal du bruge den derhjemme, så skal du faktisk også bruge wireless router mode. Så vi klikker next. Og så spørger den så, hvad er det for en internet, som min ISP'er provider? Ja, hvad var det nu ISP det betød? Ja, det har vi jo blandt andet gennemgået nogle gange i vores undervisning. Det står for Internet Service Provider og er egentlig vores internetleverandør. Og så spørger den, kræver din internetforbindelse, at du har en brugernavn og et password? Det er sjældent, at de gør det. Hvis du har alle de bokser eller noget andet, så vil du typisk koble den til på bagsiden af deres router, og så vil du også sige nej. Men der står også, at hvis det er en PPoE, en L2TP eller en PP1TP, jamen så vil det være sådan en her. Hvis ellers, så vil den få en kabelmodem, en dynamisk IP-adresse eller noget andet. Så spørger den som den næste, og så er vi egentlig over og snakke, hvis vi kigger op i routeren, hvis vi kigger op i øverste højre hjørne på billedet, så er vi over i den blå stik, hvor vi har sagt til den, jamen vi skal ikke bruge et brugernavn og password for at konfigurere den kabel, vi sætter til i den her om lidt. Men hvordan får jeg en IP-adresse på det her ben? Så det vil sige, at vores WAN side er det reelt, det vi står med nu. De kalder det Internet Setup, men det er vores WAN side, altså WAN. Den spørger så på skærmen her, jamen er det en automatisk IP, altså får jeg den tildelt via DHCP? Og hvis du skal sætte det op ude i dit værksted, jamen så skal du vælge static, fordi der skal du selv sætte det op. Og som de også skriver heroppe, du har brug for din IP-adresse, din subnetmask og en default gateway. Hvis du bruger den derhjemme på en eller anden internetforbindelse, ja, så vil du i 9 ud af 10 tilfælde skulle angive automatic IP. Men vi vil primært tage udgangspunkt i situationen ved EUC Nordvest, hvor vi skal til at uddanne os og blive dygtige til det her. Jamen, så vil vi sætte op, at vi har en static IP og sige next. Så spørger den, hvad er min IP-adresse? Og den her IP-adresse skal selvfølgelig passe til det, jeg ellers har på forskellige netværk. Og vi tager den der. Men det er vigtigt, at du tilpasser IP-adresse, subnetmask og default gateway til det, der passer med det setup, du har. Jeg har også en subnetmask. Det er sådan standard. Det var en klassisk. En /24, det var det, jeg vil sige. Og min default gateway, ja, den skal jo selvfølgelig passe med, at den jo ligger i mit netværk. Jeg kan se her, at når jeg har en /24, jamen så er det jo 3 oktetter, der er min netværksdel. Og det er så også det, jeg har her. Så det vil sige, det er min netværksdel. Hvilken DNS-server skal jeg bruge? Ja, hvis du sætter det op ude i værkstedet, og du er ved at lave den opstilling med vores forskellige ruter og VLAN-ruter osv., så er det vigtigt, at du her tænker dig rigtig godt om og ser på din netværkstegn. Netværkstegning? Hvad i alverden er nu det for noget? Jo, det er sådan, at vi skal installere noget, så er det vigtigt, at vi har en god tegning. Der kan jeg klart anbefale det gratis værktøj, vi har på nettet, der hedder Draw.io. Og det har jeg selvfølgelig ikke adgang til, for jeg er ved at sætte min rute op. Hold fast, hvor har jeg nogle gange lov at være dum. Det fordrer en ekstra kop kaffe. Nå, jeg må tilbage hertil, og jeg skal bruge Googles DNS-server. Hvis du bruger det til din egen forbindelse derhjemme, så skal du i DNS-server
typisk have valgt din udbyders DNS-oplysninger, som du kan få udleveret dem. Næste skridt, det er vores netværk, altså vores wireless. Det kalder vi også et SSID, altså vores Service Set Identifier. Her er det på 2,4 GHz og på 5 GHz. Og jeg kan se ud fra det her, normalt vil man kunne vælge, hvad det er for en sikkerhed, man har. Men her har jeg altså kun min passwords, så det vil sige, at jeg kører altså med en pre-shared key. Jeg vælger en dejlig nem adgangskode her. Den kunne I også godt se. Det var sjovt. Nå, men der er en adgangskode, og den bruger den samme hernede. Jeg kan godt vælge at bruge det samme netværksnavn til både mit 2G og mit 5G. Det kan sagtens lade sig gøre. Så siger jeg apply, og så er jeg faktisk ved at være færdig med at sætte det op. Så den siger også, det her det er din oversigt. Det er din WAN Connection Type Static IP Address. Min LAN IP, den har jeg faktisk slet ikke været ved at vælge. Så den bliver jeg nok nødt til lige at tilpasse efterfølgende. Fordi jeg skal have tilpasset den her, for den kunne sagtens risikere at kulminere med den der. Så jeg siger lige complete i første omgang, og så skal jeg have fundet min LAN. Den var herovre i venstre side. Min LAN IP. Og her kan jeg så rent faktisk vælge, hvad det er for en IP-adresse, jeg vil have. Jeg vælger at tage en, der hedder, ja, den er super fin. Og siger apply til den. Mens den står og venter på det, finder vi lige et netværkskabel. Så mens den venter, jeg har fundet mit netværkskabel. Og den siger så også, at jeg har ændret min IP-adresse. Det var jo ikke overraskende, for jeg har faktisk bedt den om. Så derfor går jeg lige herop og indtaster den nye IP-adresse. Og den siger også, at jeg skal reconfigure your IP of your computer. Hvad betyder det egentlig? Ja, det betyder, hvis jeg kigger tilbage her på, at så har, okay, det har den så faktisk selv gjort. Det plejer den ikke selv at finde ud af. Det er faktisk lidt vildt, at den har gjort det. Normalt så skal jeg have releaset min IP-adresse og have bedt om en ny. Men det har den altså fint selv gjort her. At den har fået forbindelse til netværket. Nå, men lad os gå ind og logge ind på vores side igen. Og herover kan jeg så rent faktisk også se, at den autentikeringsmetode, den har brugt, det er den, der hedder WPA2 Personal, hvor jeg har flere forskellige andre lækre muligheder for at lave min autentikering. Jeg har min USB, hvor jeg kunne have sat et eller andet til. Jeg har ikke en USB, men der har jeg forskellige muligheder. Jeg kan lave noget gæstenetværk sætte ud til, og forskellige andre ting, hvor jeg så også kan enable noget. Og så er der den der AirCloud. Hvad er det for noget? På den måde er det faktisk lidt smart. Så det vil sige, at jeg kan rent faktisk ud fra min USB-stik, der vil jeg rent faktisk kunne få adgang til de data, der ligger på det her USB-stik. Sådan der, så var det lidt nemmere at se. På den USB-stik, jeg har her om bagpå,
det var derom, hvor jeg fandt ud af, at der var jo et USB-stik. Så ved at sætte en USB harddisk til der, så vil jeg faktisk kunne have adgang til de data via mit netværk. Så det er egentlig meget smart. Jeg kan se min LAN-forbindelse. Jeg kan også konfigurere min DHCP-server, om den rent faktisk skal dele nogen ud. Hvad er den første adresse, den sidste adresse, hvor lang en lease time, default gateway, hvilken DNS-server skal den dele ud. Jeg kan lave ekstra opsætning af routeringsprotokoller. IPTV har jeg aldrig set før. Spændende. Det kræver et nærmere studie en anden dag. Og på min WAN side, der har jeg min static IP. Jeg kan vælge, om jeg vil køre natting, altså Network Address Translation, og det vælger jeg normalt, og det vil du også ud i værkstedet. Jeg har min WAN IP-adresse, min subnet mask, min default gateway, min DNS-server, om der er noget autentikering, om der er nogle specielle opsætninger fra min internetudbyder. Og så har den her, fordi det er en af de nyere, lækre router, ja, så har jeg faktisk mulighed for at køre IPv6, som jeg kan gøre her på flere forskellige måder. Og det kræver et nærmere studie af IPv6 og de her forskellige måder. Så det var egentlig et ret godt emne til en af de næste videoer, at vi lige får set på, hvad er forskellen egentlig mellem native, static, path-through osv. osv. Vi kan også lave noget VPN-forbindelse faktisk herude, hvor vi kan lave noget VPN-server på den her. Det giver ikke så meget mening, men det kan man gøre. Vi har noget firewall i den. Vi har faktisk noget URL-filtrering. Det har jeg faktisk aldrig set før. I så billig en router, men det er godt nok creme, det her, det må jeg sige. Hvor jeg så kan lave nogle filterlister og blacklist eller whitelist dem ud fra keywords, altså nøgleord. Jeg kan også gøre det på IPv6. Der er faktisk rigtig mange muligheder i den her router, som er en forholdsvis billig router. Og jeg har min system log, som jeg har brug for en gang imellem, hvor jeg faktisk kan se de her forskellige elementer i. Med routeringstabel, forbindelserne, og der vil jeg sikkert kunne se, at jeg har en enkelt forbindelse til min jeg har faktisk også mulighed for at lave port forwarding. Det skal du også kunne, men ikke i din VLAN router. Jeg har forskellige netværkstools, og herfra kan jeg rent faktisk fra min router, pinge til en given adresse, for at se, hvordan det ser ud. Her peger så en lille status over, at Ethernet WAN-siden den er forbundet. Gæstenetværk er disablet, og der er ikke nogen USB-stik i. Så det betyder faktisk også, at med det her, der kommer vi faktisk igennem lynopsætningen af en Asus RT-AC51U wireless router, der kører AC-standarden. Og det er jo en særlig hurtig standard for trådløs kommunikation. Så mange tak, fordi du så med og brugte 20 minutter på at gennemgå opsætningen sammen med mig. Jeg håber, du fik noget ud af det, så IT også er med easy for dig. Husk at abonnere på kanalen. Tak for nu.